Det at være kantinedame på Asby, det er ikke kun det at lave mad. Det er også det at være en del af hele huset. Det at være en del af at være samlingspunkt sammen med de dejlige elever, vi har. Det at inspirere dem med noget god og sund mad. Det at man altid er der, hvis der er nogen af dem, der har brug for en snak. Så synes jeg også selv, at jeg er en stor del af huset her. Jeg synes også, at mange har rykket sig rigtig meget fra da jeg kom ved at spise noget sundere mad, frem for hvad de har været vant til. Det er blevet et stort fællesskab. Det er et sted, hvor man mødes, og man har det meget godt socialt sammen i vores kantine. Lytte til Vivaldis toner. Jeg vil male dagen ned. Der står mig på min kalender. Jeg vil male dagen. Rød eller blå eller grøn. Faget teknik er selvfølgelig det fedeste fag, vi overhovedet kan tilbyde. På Asby. Teknik. Her beskæftiger vi os med computere, med hvordan de er sat sammen, hvordan de er indbyrdes sat sammen. Vi snakker netværk, vi snakker en hel masse spændende ting, og prøver at gøre faget IT så bredt som overhovedet muligt, og prøver at give eleverne det allerbredeste fundament, som det står til os at gøre. Softwarekonstruktion som fag her på Asby, det handler grundlæggende om at lære at løse problemer ved hjælp af computerprogrammer. Jeg underviser eleverne i, hvordan man udvikler programmer, der kan løse forskellige problemer. Og til at starte med, så er det selvfølgelig helt simple ting, man laver, såsom at udvikle en lommeregner. Men ellers så kan det blive væsentligt mere komplekst, hvor at man kommer op og lave hele systemer med både kommunikation til en database og med grafiske brugergrænseflader. Så vi kommer omkring det hele, men det primære er at lære at løse en opgave. Jeg underviser i visualisering, hvor vi kort sagt laver hjemmesider med de teknologier, det nu omfatter HTML og styling og lidt script og måske lidt backend med noget PHP og sådan nogle ting. Der bliver taget højde for den individuelle elev i form af, at vi ikke er så store klasser, så der er plads til, at man kan være sig selv, og der er et rigtig godt uddannet personale til at varetage eleverne og undervisningen. Vi sidder jo ikke så mange i klassen, så underviseren har sådan mere tid til, at du kan forjæve undervisningen går hjem med, at du kan forjæve noget mere, der passer mere til dig, og du kan få meget mere hjælp, end du normalt kunne. Og det synes jeg gør, at man udvikler så meget mere både fagligt og personligt. Trivsel på Asby synes jeg er meget god. Folk er generelt super flinke, og også hvis du simpelthen bare sidder og har problemer, så du kan både spørge de kærestekammerater, der er sødt nok til at hjælpe, og hjernen, de er også altid kære. Så jeg synes, det er et super godt fællesskab. Ja. Mit Asby-forløb, det har faktisk været rigtig godt her. Jeg startede med at komme ud med kommunen. Kommunen de tilbød mig at komme herud, og så, ja, mit Asby-forløb, det har simpelthen været nok det bedste skoleforløb, jeg har haft. På grund af, at min folkeskole måske ikke var så god, og jeg gik i gymnasiet også, men ja, Asby-forløbet har været det bedste. Der er interesseområder og ja, computer, det er lige mig. Så. Og så det, at man ikke er ret mange i klassen, det er perfekt for mig, så det fungerer rigtig godt. Jeg hedder Lone Vinter og er ansat som specialkonsulent her på Asby. Det er et job, jeg trives rigtig godt med. Jeg har mange forskellige funktioner, og en af funktionerne det er, at jeg har samtaler med eleverne. Både om, hvordan de har det, og hvis der er noget, de har brug for
lidt støtte til i forhold til at få lavet et schema, eller få ændret lidt på undervisningen. Og så har vi også samtaler i forbindelse med, at der skal skrives statusbeskrivelser til forskellige samarbejdspartnere. Vi har UU-vejledere og rådgiver. Som praktikkonsulent hos Aspit Nordjylland, der er mit ansvar at få eleverne ud i praktik de sidste 1,5 til 2 år, de går i skole ude. Og det store opgave er selvfølgelig at finde en praktikplads, der matcher elevens kunnen og gøren, og de ting, som eleven nu har et talent indenfor. Samtidig skal man være meget opmærksom på, at eleven også rent socialt skal fungere sammen med de andre i virksomheden. Samtidig med, at placeringen af virksomheden samt elevens adresse skal selvfølgelig også passe sammen, så de ikke har en time eller 2 transport for at komme frem og tilbage på arbejde. Jamen, Aspit, det er jo en erhvervsrettet IT-uddannelse, som er særligt tilrettelagt. Og her på stedet, der er jeg afdelingsleder, og det betyder, at jeg står for den daglige ledelse af afdelingen. Det betyder, at jeg for det meste sidder her på kontoret og holder møder, og også deltager i møder ud af huset. Og min stilling er halv, så det betyder, at resten af stillingen der er specialkonsulent, og den tid den går med elevsamtaler, dokumentation og sparring med lærer osv. Jamen, Aspit er jo for mig at se et rigtig vigtigt tilbud i uddannelsesjunglen. Det er jo en særligt tilrettelagt IT-uddannelse for unge og voksne med autismespektrumforstyrrelser. Det kan også være ADHD eller andre sådan lignende udfordringer. Typisk så de elever, vi har her, de er mellem 18 og 35, og de kan komme lige fra folkeskole eller universitet eller alt muligt andet. Det, der er fælles for dem, det er, at de har en stor interesse i IT, og at vi klæder dem på i forhold til at kunne bestride et IT-relateret job, når de er færdige her hos os. Og vi har faktisk succes med 80%. Det vil sige 80%, der bliver færdige her hos os, de har et job eller starter ordinær uddannelse efterfølgende.